Når børn har det så skidt, at de ikke vil i skole, så kan terapi være vejen frem. Det viser de foreløbige erfaringer i et projekt fra Angstklinikken i Aarhus. Julefreden har sænket sig hos Gitte Skovfod. Hendes datter Emma, som i dag er hos en veninde, er begyndt gerne at være i skole igen. Hun står op om morgenen. Hun tager selv tøj på, hun går i bad. For et halvt år siden var det en daglig kamp. Med tiden bliver man jo stresset. Vi besøgte Gitte Skovfod og Emma, som gerne vil være anonym, tilbage i august. Det har været med tårerne sprøjtende ud af øjnene. Det har været med en hånd i nakken, hvor jeg fysisk prompter presser hende ud til bilen. Dengang var projekt Back to School lige afsluttet, og Emma lige begyndt i skole igen. Jeg tænker ikke på, hvordan hun har det i skolen i dag. Fordi jeg regner med, at hun har det godt. Og det er jo en kæmpe forskel. Kombinationen af samtaler og praktiske øvelser har haft betydning. I dag, 3 måneder efter, går det meget bedre for en stor del af børnene. Vi ser, at de trives betragteligt bedre, og forældrene har meget mere tiltro til, at du kan hjælpe deres børn med at komme i skole. 22 børn med bekymrende højt fravær gennemførte pilotprojektet, og af dem har knap halvdelen nu en fuldstændig normal skolegang. Inden forsøget kom 12 af børnene slet ikke i skole. Det tal er nu nede på 2. I gennemsnit er børnenes høje fravær halveret. Vi har jo ikke sammenlignet med noget andet, kan man sige, så vi ved jo strengt taget ikke, om de her børn under alle omstændigheder bare var begyndt at kunne være i skole. Men vi regner med, at det er den her indsats, som har hjulpet dem. Og vi må sige, at det er sådan lidt mere, end vi havde forventet, så vi betragter det faktisk som rigtig gode resultater. Det tager sigte både mod forældre og barn, og det er fordi, at tingene hænger sammen. Nu bliver terapiformen for alvor rullet ud i det nye år, og her kan alle folkeskoleelever i Aarhus Kommune tilmelde sig, hvis man har en fraværsprocent på over 10. Det er jo super vigtigt, fordi vi ved jo, at børn, som ikke kommer i skole, det er jo et symptom på, at barnet mistrives på den ene eller den anden måde. Back to School hjælper ikke kun med terapi, men også i forhold til samarbejdet til skolen. Det er jo en kæmpe lettelse som forældre, at få nogen, der taler dit barns sag. Gitte Skovfod føler i dag, at projektet har hjulpet hendes datter. Emma har da også kun haft 4 fraværsdage, siden hun begyndte i skole igen. I spurgte mig, hvad gør det ved mor? Jamen, man bliver sgu bare glad, og taknemmelig. Ja. Og det er meget vigtigt at bekæmpe højt skolefravær, sådan sagde skoleforsker Andreas Rasch Christensen, da jeg talte med ham lidt tidligere. Skolen præger os på rigtig mange måder. Den præger os selvfølgelig i den forstand, at den udruster os med nogle faglige kompetencer, kan bringe os videre igennem uddannelsessystemet ud på arbejdsmarkedet. Men den ruster os også til livet i al almindelighed. Skolen er jo et fagligt socialt fællesskab, og er man ikke en del af det, jamen, så kan det også få betydning for den udvikling, man kommer ind i efterfølgende. Hvad kunne det være for en udvikling, hvis man har haft store perioder med fravær? Jo, men man har rigtig meget betydning i forhold til de sociale relationer, man får til andre. Dem skal man også bruge bagefter, når man indgår i forskellige typer af grupper, også på arbejdsmarkedet, men også i livet i al almindelighed. Så hele den sociale udvikling kan blive udfordret af det her. Og hvad, hvis man ser i det hele taget, kan man se, at folk måske også er svære ved at komme i arbejde og i uddannelse senere hen? Jamen det er klart, at hvis man falder ud af skolen i lang tid, så alt andet lige vil man også klare sig dårligere til eksamen, og det får så igen betydning for, hvilken ungdomsuddannelse man kan komme ind på, om nogen overhovedet, og det får så også igen en stor betydning for, hvorvidt man er en del af arbejdsmarkedet. Så samfundsøkonomisk har det selvfølgelig en rigtig, rigtig sstor betydning at fastholde børnene i skolen. For familien her, der har det simpelthen været en succes at være en del af det her projekt, hvor man får en form for terapi til både forældre og børnene her. Hvad tænker du om det her, den her måde, simpelthen med en terapiform? Jamen, som udgangspunkt er det bedst at kaste flest mulige ressourcer ind i skolen, der hvor børnene er og skal være. Men det er klart, at for de her elever, der kan der være brug for noget ekstra støtte, noget psykologhjælp, og det forekommer at være en god løsning. Jeg har også hørt om kommuner, hvor man sender en sms-besked afsted. Der er også nogen, der ligefrem sådan henter og bringer børn for at sørge for, at de kommer i skole og sådan noget. Har man overhovedet nogle idéer om, hvad der sådan reelt set virker på at få børn til at komme i skole? Ikke som en bestemt løsning, fordi børnene er jo netop forskellige, har forskellige typer af udfordringer. Det kan sagtens være en god model i forhold til nogle udsatte grupper at sende en sms for forældrene i tale, men overfor den her børnegruppe, der er det jo ikke et spørgsmål om, at forældrene ikke vil eller ikke kan. Der har de brug for noget særskilt specialpædagogisk støtte, og det er jo så også det, de får.
Kan man tale om, hvis man som forældre, er der noget, man skal være særlig opmærksom på, hvis man har børn, der lige pludselig har meget svært ved, eller slet ikke har lyst til at komme i skole? Ja, det skal man selvfølgelig ikke også, at gå ind og drøfte med børn, og selvfølgelig også med skolen. Kan der være nogle udfordringer? Kan der være nogle sociale udfordringer? Det er tit og ofte det, der gør, at børnene mister lysten og motivationen i forhold til skolen. Det er, hvis der er et eller andet i forhold til de andre kammerater, venner og veninder, som udfordrer dem. Så det skal man være opmærksom på som forældre. Andreas Rask, tak fordi du var med. Selv tak.